Her. Har vi så Jessie? Det skal være min pony. Kom så. Skal han have en pony? Fuck det her. Du har det så tæt på mig. Din fucking passer røv med. Kom nu på. Ready, set, go. Vi nåede ikke så langt. Så går vi lige hurtigere. Jeg kan ikke skid. Okay, mit råd. Jeg kan se alt det, når min røv. Min fævl. Hold lige. Okay. Ja, det var så spændende. Sådan til mig. Okay, er du klar? Fuck, jeg blev forskrækket. Så klar. Klar, kom. Go. Nu tager vi den derovre. Min bukser falder ned! Han kommer hårdt der, hvor rytter. Og så må de gå i panderne og Hvad gjorde du lige? ja. Ja, så jeg gør så arbejde. Ej, ikke det. Er du klar? That's me. Oh. Want some this? Seriøst, mand. Jeg er så tabt lidt. Vi kan godt igen, kom. Prøv at sige godt. Okay, det er spændende sko. Nå, Du skal altså lige passe på med at vælge mig derovre, jeg vælter lige med til her. Ja, tror du. Må du have her. Kom. Jeg har ikke så meget tid tilbage. Nej, kom så. 1, 2, 3, nu. Ja, go. Ja, nej, nu går okay, min bæver, nu slår den hele af os!